Hej alle sammen, velkommen tilbage til Oakfield Farm. I dagens episode har jeg rigtig, rigtig mange ting, som jeg gerne vil nå. Jeg håber, jeg kan nå det hele. Og en af tingene er faktisk lige at lave alt det her om, som jeg lige har så flot sat herover med alt det her gødning. Fordi de står mega dumt. Dem har jeg tænkt mig at flytte herover ved siden af den her reol. Og så håber jeg på, at jeg kan få dem sat i en lang række herhen på en eller anden måde. Det kræver nok lige at fjerne de baller der. Og så lige få den der flyttet, og traktoren så kan komme til, og det kan jeg jo egentlig bare lige starte med. Der er ingen grund til lige at sætte PTO'en på overhovedet. Sådan, den kan vi egentlig bare køre ud, og så lade stå lige herude. Og så var min plan også, at jeg skulle op og have kalket mark. Det kan jeg jo selvfølgelig stadigvæk gøre. Så kan vi lige ud af den der, og have tændt noget lys. Og have kalket Mark 27, som vores visne raps, de er på. Men den er nødt til enten at pløje eller harve inden. Og harve en visne mark betyder, at jeg vil slæbe al verdens ting sammen. Så den er nok nødt til at pløje først, og så nødt til kalken bagefter. Og lyset herinde, der er faktisk nogen, der gør mig opmærksom på, at der er lys på herinde. Og jeg har prøvet at trykke og trykke og trykke, og det hjælper ingenting. Og det er faktisk fordi, at man skal trykke på den kasse her. Så kom der lys, som vi ser, hvor meget det er. Det var så kun ét lys, der tændte. Det var ikke lige planen. Jeg ved, at man skal trykke to gange. Det skulle jeg ikke, for så er der slet ikke lys. Men det kunne jo være, at der er et eller andet herhen, hvor jeg også skal trykke ved siden af den der. Sådan, det skulle jeg. Der er en fejl. De her kontakter her, de virker herhen midt på væggen. Du kan se, nu fik jeg jo slukket alt lyset herhenne. Og i så stor hal, der burde der måske nok have været en lille smule mere lys end det her. Men det er egentlig lige meget. Presseren, den ved jeg ikke, om jeg lige skal flytte. Nå, vi skal videre op i Merloen. Og så skal vi se, om vi ikke kan få den her. Den kunne jeg faktisk godt tænke mig at sætte helt op på toppen her. Nå, jeg fik prøvet. Det kan ikke lade sig gøre. Men den skal vi jo faktisk ikke bruge lige med det samme igen. Så jeg tror, jeg kan jo sætte den her over foran. Fordi alt det her over med gødning og såsæd og alverdens ting og sager, det skal vi heller ikke bruge lige foreløbig. Sådan. Det giver faktisk utrolig, utrolig flot lys herinde. De der par lamper, der er sat op. Egentlig utrolig nok, men det er rigtig godt lavet, selvom jeg gerne ville have haft, der var nogle flere lamper. Og så skal vi lige prøve at sætte den her over på. Så skal vi lige prøve at flytte en sæk. Nu skal jeg nok se, om jeg ikke kan flytte det med en fart, så vi ikke skal flytte sække hele dagen. Men vi skal lige prøve, hvordan den virker. Og så skal jeg op og hente et læs halm op på fabrikken, som jeg har tænkt mig at køre hjem og læse af. Og til det har jeg valgt at købe et nyt ballespyd, når jeg kommer så langt. Så skal vi lige se, hvordan det her det kommer til at gå. Det er jo lige så eminent som den anden, jeg brugte. Så det er helt perfekt. Men om jeg så lige kan komme til herhen, det ved jeg ikke. Men jeg kan jo selvfølgelig lige trække tårnet en lille smule ind, og så få dem sat her. Det her, det virker jo helt fortrinligt. Hvorfor kan jeg ikke få den? Det kunne jeg da. Så jeg tager lige en mere, og så flytter jeg lige selv resten i en fart. Jeg har fundet et ballespyd, der kan have to, måske tre baller, hvis jeg er heldig, og så kan man, der er sådan nogle klør på, der gør, at jeg kan, hvorfor kan du ikke få den der på? Der gør, at ballerne, de ikke falder af. De griber simpelthen fast i ballen. Nå, vi tager den her først i stedet for. Jeg kunne simpelthen ikke få den anden der overspændt på. Af en eller anden mærkelig årsag. Men det kunne jeg med den der. Og det system her, det kan jeg jo også bruge, når vi får kørt vores kalk ud. Det er planen, jeg vil have kørt det ud, inden vinteren er over. Og så kan jeg jo smide kalk i sække også, ligesom jeg har gjort her. Og håbe på, at det bliver lige så stor en succes. Fordi det her, det er mega godt. Det er nemt at have dem stående her.
Og det skal vi jo selvfølgelig udnytte. Så der var to. Så vil jeg lige flytte resten selv, og så vende jer tilbage, når vi er ved at være færdige. Og den sidste der. Sådan, så skal jeg lige se. Det var ikke nødvendigt at flytte dem her, men jeg kunne ikke presse en med ind i op, fordi så har jeg ikke haft rigtig nogen mulighed for at komme ind og hente dem. Men vi får flere baller ind, så jeg tror, at på et tidspunkt, så kommer der nogle række herhen af med kalk eller et eller andet, og så skal jeg måske have sat gødning foran gødning og ikke kalk foran det hele. Og så er jeg nødt til at flytte dem her en lille smule. Så jeg tror, at jeg lader traktor og høvænder stå derude en lille smule nu, fordi nu kører jeg op og henter halmen op på fabrikken. Og den her, den kan vi egentlig også sætte over ved siden af herovre, for det skal vi heller ikke bruge lige foreløbig. Den må nok kunne stå heroppe af, går jeg ud fra. Den kan vi sætte der. Så har vi vores vogn derovre og vores lille snedskraber, som vi også skal have flyttet. Og det skal vi have flyttet, fordi der vil jeg gerne have majetaskerne. I kan høre, jeg har super, super mange opgaver, som jeg rigtig gerne vil have lavet. Men det tror jeg ikke, jeg når i dag det hele, fordi Jens Åge, han er jo fri, og Niels Hansen, han arbejder selv. Så derfor er der kun mig til at klare ærterne, men så ved jeg jo også, at tingene de bliver gjort over. Det gør de også, Jens Åge og Niels Hansen er super, super dygtige til at hjælpe, og jeg er jo blevet lavet service på nogle af mine traktorer. Så det er mega godt. Jens Åge, han kan rigtig mange ting med maskiner og elsker at skifte olie og filter og alverdens ting og sager. Han har faktisk snakket om, at han godt kunne tænke sig at have et eller andet lille bitte værksted på et eller andet tidspunkt. Men om han nogensinde når at tjene til det, vil I arbejde ved mig en gang imellem og ved Niels Hansen, så det tvivler jeg lidt på. Men lad os nu se, hvordan det går. Jeg kører op og sætter den her, og så kører jeg min bil hjem og tager en frontlæsser traktor, kører op og henter halmvognen derop, og så skal jeg op og hente et nyt ballespyd op ved forhandleren. Så det blev mega godt, så jeg er tilbage om ikke så længe. Og halmvognen, den tror jeg sætter en lille smule på skrå herover, så det er lidt nemmere at komme ud og køre ind efter dem. Måske jeg kom lidt for langt frem. Hvis jeg nu sætter den der, tror jeg måske vil være det bedste. Er det ikke det? Jo, så har jeg plads nok, hvis jeg lige tager og flytter nogle af alle mine maskiner. Men det er jeg jo lige nødt til at gøre så. Så af med den. Så kan vi lige flytte. Ja, vi er nødt til lige at flytte det her over. Men det var vi jo næsten også klar over, at jeg ikke fik sat det rigtigt første gang. Men det skal ikke stå og fylde. Så den kan vi lige sætte her. Så kan jeg lige så godt sætte kalksprederen på, fordi hvis vi får tid, så skal vi jo alligevel bruge den. Det skal godt nok op at have pløjet først, men jeg synes ikke, at jeg vil rende over og hente John Deere'en for lige at flytte kalksprederen. Men den flytter jeg lige for lige at få noget mere plads. Og så skal vi snart have ryddet op. Der er rimelig rodet efterhånden. Jeg synes ellers, det burde være nemmere nu, når man har en til at hjælpe sig. Men det er ikke lige det, vi har prioriteret. Vi var nødt til at prioritere høsten en lille smule. Så den kan vi sætte der. Så skal jeg have fat i traktoren herinde, og så tror jeg tager det gamle ballespyd, det står derovre. Den tager jeg lige med op, fordi den sælger jeg lige med det samme, når jeg alligevel er i gang. Og skoven, den kan vi bare sætte herover. Og det nye ballespyd, det ved jeg ikke, om man kan få malt eller hvad man kan. Det kan vi jo lige prøve at kigge på, når vi kommer så langt. Så af med skoven. Den skal vi også op og have solgt, så den kan jeg lige skal lade sidde på. Men den er måske god nok lige at have, indtil vi får købt den ny. Jeg vil have en, der kan være noget mere i. Der kan være 984, tror jeg, så vidt jeg lige husker. Det er ikke ret meget. Jeg vil have en, der kan være 2.000 liter i, cirka deromkring. Men det så kræver, at jeg lige sætter en vægt på min traktor, når jeg skal til at læse kalk. Det kan jeg jo ikke gøre med gummigeden mere, for den blev jo lige hentet den anden dag. Og så kommer det jo til at tage en evighed med at læse 14 skovlfuld, måske endda 15 op i kalksprederen. Så kan jeg jo nøjes med det halve. Det speeder processen en lille smule op. Det tid har vi jo ikke så meget i dag, når vi først går i gang.
selvom vi er mere end mig nu. Men derfor må du gerne gå lidt stærkere, og så vil jeg gerne lige ofre nogle penge. Vi har 30.265, ikke fordi jeg skal bruge dem alle sammen på maskiner og skovle og alverdens ting og sager. Men vi skal opgradere en gang imellem, når tingene bliver større og tingene kommer til at gå stærkere, så er vi selvfølgelig også nødt til at have noget maskineri, der kan gøre det en lille smule hurtigere. Så derfor opgraderer vi ind imellem. Og det ballespyd her, det får jeg nok ikke alverden for. Det er ikke min plan. Det er nu heller ikke derfor, jeg lige sælger den. Det gør jeg, fordi jeg vil ikke have to stående. Fordi den nye køber, den skulle være vældig, vældig smart. Den der, den kan jeg jo lige sætte her. Og så kan vi jo prøve at rende hen og kigge, hvad han vil give for den. Det er nok ikke meget. 575, det var da faktisk egentlig mere, end jeg regnede med. Så det var da super, super godt. Så skal vi hen og have købt et nyt ballespyd. Den kostede 5.000. Det må vi se, om den lige passer på vores frontlæsser. Det tror jeg, den gør. Det er i hvert fald meningen, at han skulle finde en frem, der passer på den her. Og så må vi lige se, hvordan den virker. Jeg tror, den virker rigtig fint. Fordi så kan jeg jo have et par baller eller tre, uden at tabe dem. Den fylder godt nok lidt mere, men vi må lige se, der er nogle klør derude, der kan åbne og lukke på en eller anden måde. Men det kigger vi lige på, når vi kommer hjem. Om jeg lige skal have sat nogle slanger på det ud. Det tror jeg måske, jeg skal, for at jeg kan få den til at tage nogle baller. Det bliver spændende, om der kan være to eller tre. Det kunne være dejligt, hvis der kunne være tre, og at traktoren den kunne bære det uden vægt på. Jeg har ikke købt en vægt, og jeg har ikke en stående derhjemme. Så hvis den ikke kan det, så må jeg lige op og bruge nogle flere penge på at købe en vægt til at sætte bagpå, så vi nu også er helt sikre på, at vi ikke tipper forover, hvis den kan tage tre. Jeg har lidt svært ved at skønne, om den kan tage to eller tre baller, inden jeg lige kommer hen til vognen. Men jeg vil håbe på at gå ud fra, at den kan tage tre. Det kunne være mega dejligt, så kan vi jo hurtigt få læsset sådan læs af. Og det sætter vi ind, det skal vi bruge til at strø grisen i. Også selvom at de ikke tager så meget, så er det rart at have noget stående på lager. Fordi så kan det måske endda være, at til næste år vi slet ikke skal bruge noget. Det kan være, at vi måske kan få solgt noget til Niels Anton på et eller andet tidspunkt, hvis han lige står og mangler. Det må vi prøve at kigge på. Nu skal vi i hvert fald hen og have stropperne pillet af vognen. Og presseren derinde, den behøver vi ikke at flytte. Men jeg tror, jeg tager de to baller herinde og sætter herover, fordi så har jeg lige lidt af plads at gøre med, hvis der kommer en række med kalk. Det tror jeg, der gør. Jeg tror ikke, jeg får brugt alt kalken. Vi vil se, om der ikke er nogen slanger her et eller andet sted, der lige skal på. Det ser ikke sådan ud. Så skal vi lige have de stropper der af. Vi tager lige dem alle sammen af. Så er vi sikre på, at der ikke lige er nogen, der går ind og blander sig i, om ballerne skal blive stående eller ej. Og der er 3, 6, 9, der er 18. Sådan der. Så skal vi nok få dem læsset af i en fart. Så må vi se, hvordan det her det virker. Jeg har allerede en god fornemmelse af, at det faktisk kommer til at virke rigtig godt. Tryk på den der, så skulle den gerne klemme sammen om dem. Og nu ved jeg ikke, om min traktor den tipper lige om lidt. Eller om det er fordi, at jeg rent faktisk hænger fast i nogle baller. Nej, jeg tror simpelthen, det er for tungt for den. Det er det også. Vi kører lige dem der ind og sætter dem der igen. Og så skal vi over og købe en vægt overvejet forhandleren. Så prøver vi igen, og nu har vi fået en vægt bagpå, så jeg købte bare den mindste, jeg kunne få derovre. Der er ingen grund til at, eller jeg mente ikke, at der var nogen grund til at købe en, der var et. Gud ved, hvor meget. Det var det måske alligevel nogen grund til. Det kan vi lige se, når vi prøver at sænke den og slippe. Ej, det ser vist godt nok ud, det her. Jeg tror godt, jeg sådan nogenlunde kan holde den med jorden. Og det er jo egentlig bare det, jeg skal. Så længe den ikke tipper, så må det, tingene jo være i orden. Men derfor kunne jeg måske godt have valgt en, der var lidt større. Ned med det, og så skal vi ud og have hentet tre med. Det er altså dejligt, at man lige kan tage tre af gangen. Og jeg kan se, at jeg havde faktisk godt nogen med over fra den anden side af, så det var måske derfor, at den valgte at gerne ville løfte traktoren en lille smule. Ja,
de hænger godt fast, det gør de, og det kan også godt være, at det vælter en lille smule af. Prøver selvfølgelig at undgå, fordi jeg har ikke lyst til at samle dem op nede fra jorden af. Sådan, det gik bedst. Så at de lige ligger en lille smule skæve der, det er ikke noget at gøre ved. Det må jeg lige rette op, for jeg er nødt til nok at tage nogle over i den anden side nu. Men jeg ved ikke, kan jeg... Nej, jeg sætter dem her nede foran. Eller skal jeg... Nej, jeg tror altså, at jeg prøver at sætte 6 oven på hinanden. Eller 3 oven på 3, men det giver jo også 6 oven på hinanden. Og... løsen, og så pakke lige så stille ud af den der. Det gik forrygende. Så skal jeg se, om jeg lige kan få den der op skubbet lidt ind. Hvis nu tager den her, så kan det være, at jeg ikke rammer den, når jeg skubber den anden derovre. Ellers så vil jeg måske komme en lille smule i problemer. Sådan, så tager jeg lige dem der ved siden af. Og så er det her jo snart læsset af. Og de sidste 3, de kan stå lige nøjagtigt der. Det blev ikke stakket så pænt, men det tror jeg egentlig ikke, at det gør så meget til. Så nu bare lige sænker den der ned, og så kører den her ind. Og den traktor her, den kan vi egentlig lade stå her. Fordi nu er ballerne inde, og det der er inde, jeg skulle egentlig have min store majtasker ind. Men jeg synes, lige nu er det mere vigtigt at køre ned og få pløjet den mark hernede, så vi kan få den kalket. Så vi ligesom kan få kalkspreder det hele pakket ind. Pakket væk hedder det ikke pakket ind, men pakket væk. Af med den der, så skal vi om at have fundet vores plov. Vi har dieselolie nok. Jeg kan se, jeg skal have noget def nede på 25% igen. Jeg er nødt til at køre op og købe en dunk om ikke så længe. Men nu har vi lige nogle andre ting, vi lige skal have ordnet her, inden vinteren den sætter ind. Man skulle faktisk ikke tro, det var vinter med de grader, der er herude. Men det er ikke rigtig noget, vi selv kan bestemme. Vi kan jo bare glæde os over, at vejret det er rigtig, rigtig godt. Og... der. Og hvis vi nu kan få vinteren til at gå med rigtig fin vejr, så vil det jo bare være rigtig rart. Den kan vi lige få hævet, og så skal vi lige se, om vi kan komme ud herindefra. Det er lidt svært. Det gik sådan nogenlunde. Den er lige stor nok til at holde derinde. Men jeg ved ikke lige, hvor jeg ellers skulle sætte den hen. Jeg var egentlig godt tænkt mig en, der var lidt større. Men nu bruger vi den her, og så må vi jo se, den er faktisk ret tung. Jeg kan mærke på traktoren, at den faktisk godt kan få den her rimelig store traktor til lidt med forinden. Nå, jeg kører op på marken, og så får vi lige den pløjet, så den er klar til at give kalk, forhåbentlig allerede næste gang.
Så nåede vi den opgave. Den tog ret lang tid. Men sådan er det jo nogle gange. Vi kan ikke, jeg tror ikke, vi kan trække en plov, der er ret meget større. Men nu tror jeg, jeg sætter den her ned. Jeg kører lige om og vasker den, fordi hvis hvert det holder, så har vi jo egentlig et par marker mere. Der måske skal pløjes, men det kigger vi på. Det er ikke sikkert, de skal pløjes, så hvis det ikke skal det, så bruger vi jo selvfølgelig ikke tid på det. Men den deroppe, den skulle, det vidste jeg. Og om de andre, de trænger til det eller ej, det må vi jo så lige se. Men nu kan jeg jo lige vaske den. Og så sætter jeg den egentlig... Ja... Jeg tror, jeg sætter den om på plads. Fordi så er det gjort. Om jeg sætter den hen foran huset, der hen, eller sætter den om på plads, det er jo nærmest lige mig. Lige bortset fra, at den er ikke så nem at få ind heromme. Det er jeg ikke så glad for. Men sådan er det. Den fylder lige rigeligt. Og så mig taskeren, den glider nærmest snart ned i mødding, ser det ud til. Vi ser, om jeg lige kan ramme her ind imellem. Det er ikke sikkert, at jeg lige kan det på første forsøg. Og ned med den der. Og ud og have den spændt af. Sådan der. Og så kan vi køre ned og finde kalkspredderen, fordi den skal vi bruge til den traktor her næste gang. Jeg tror ikke, vi skal køre kalk med John Deere. Jeg tror, det bedste bud, det er nok at tage klassen, fordi den er det større og det stærkere. Det kræver alligevel og lidt, hvis den bliver fyldt op. Jeg tror, der er 14.000 liter kalk, der kan være i. Det er ret meget for en John Deere med knap så mange hestekræfter. Og den tager vi lige der. Og så tror jeg snart, skal jeg i gang med at rydde op. Og det kræver lige, at jeg flytter traileren. Og så tror jeg måske, at jeg vasker majetaskerne og får den sat ind. Så skal vi ikke spekulere mere på den. Den her, den tager jeg lige med over på den anden side. Det er derovre, vi skal bruge den over. Det er der, kalken ligger over. Og som sagt, så skal jeg op og købe en skovl, der kan være det dobbelte i. Men det bliver jo ikke lige nu. Nu vil jeg have den majetasker sat væk. Og den her, den kan jo egentlig bare... Jeg kan lige bakke den her ind. Så står den da ikke ude midt i det hele, for jeg skal jo lige ned forbi med majetaskeren lige om lidt, når jeg har vasket den. Den kan stå lige her. Så skal vi lige have alt lyset slukket, og nu er vi nede på 15% def, eller AdBlue, kan vi også vælge at kalde det. Det er ikke meget. Majetasker står heromme. Jeg skal op og hente den dunk, inden jeg kører helt tør. Det er jeg simpelthen nødt til at huske. Nu er der ved at blive mørkt klokken ikke engang 5 minutter, det er ved at være mørkt. Men det er fordi, vi er inde i vinterperioden. Det er faktisk ret varmt af vinterperiode at være. Jeg skal lige se, om den der, den også sank helt ned, ligesom min sidste strømmaskine, den gjorde. Den kan vi også lige få sat noget lys på. Og så kan vi køre ned. Jeg tror ikke, at den er blevet vasket. Så ville det måske være en... Så havde den måske været kørt over på den anden side derovre, men nu kan jeg jo lige give den bare lige en hurtig omgang. Den ser ikke ret beskidt ud. Den ser en lille smule slidt ud. Det kan være, at jeg skal have Jens Aage til lige at give den en tur rundt i kanter med en pensel og sådan nogle ting. Ej, den er... Jeg tror måske, at Jens Aage, han har vasket. Det kunne da være dejligt. Ja, det har han. Den er ret pæn. Det behøver vi ikke bruge mere tid på. Og på den anden side, så er jeg nok nødt til lige at finde en traktor til at bakke det skærbord ind måske. Det er ikke sikkert, at jeg lige kan gøre det med majetaskeren. Det er en lille smule svært, når jeg ikke lige kan se bagud, hvad der foregår. Og der holder jo en traktor derovre, vi kan bruge til det. Så. Der kommer ingen. Og det andet skærbord der, det er... Der er jeg nok nødt til at køre over til Klas forhandler med. Desværre. Det var ikke min plan, jeg skulle til at lægge rassel helt derovre på en traktor. Men sådan er det nogle gange. Tingene går ikke altid efter planen ude på landet. Det ved alle, der har været på land. Det ved de alle om. Majetaskeren, den kører jeg lige langt væk. For ellers kommer den til at holde i vejen for mig. Det ved jeg, den gør. Så fat i fjerden. Og så har den
vægt bagpå, den skal jeg lige pille af. Den gider jeg ikke at lægge og køre med. Den... Ja, den er vi nok nødt til at... Den sætter jeg lige herover, fordi så har jeg... Måske en idé om, hvor den står henne. Ned med den. Og om at have... Liftarm af, og have topstangen pillet af. Og så kan vi lige sætte noget lys på den her også. Og traileren. Det glemte jeg. Men jeg har også gang i frygtelig mange ting lige nu, synes jeg. Det hele, det virker som om, at der er en lille smule kaos. Men det er det ikke overhovedet. Det er bare lige et spørgsmål om ret kort tid, så tror jeg har styr på det hele. Så godt som man nu kan få det i hvert fald. Vi ser om jeg også lige kan komme ned til den vogn. Jeg tror det er cirka der. Så ud og om og have den på. Den vil jeg egentlig gerne have stående over ved huset. Det er jo godt nok ikke en autotrille, men jeg synes den passer bedre over ved huset frem for at stå inde sammen med alle de store maskiner. Det må jeg kigge på. Nu skal jeg i hvert fald lige have skærebordet ind, og så håber jeg ikke, at majtaskeren kommer til at fylde alt for meget herud. Sådan at det hele det er blokeret. Jeg har ikke lyst til at blokere den her port her med. Hvis jeg nu sætter den på... Jeg kunne sætte den på tværs herover, så sætte noget foran, for der går noget tid endnu, inden majtaskeren skal ud. Vi kan selvfølgelig også bare sætte nogle andre maskiner derind, der også skal blive stående derinde i et stykke tid. Så skal vi lige have fundet skærebordet. Bakker vi til der. Det er helt klart nemmere med en traktor det her, end at tage mig i taskeren til den. Og selvom jeg synes egentlig, det projektør der, den ene måtte egentlig gerne pege lidt længere ned. Og så havde vi et blad herinde, vi også lige skulle have fjernet. Jeg må kunne løfte væk. Det går nok mørkt over i det hjørne derovre. Den tager lidt der. Den vejer faktisk ikke så meget. Den skulle egentlig over og stå over i garagen sammen med plæneklipperen, når den nu hører til den. Den kan vi sætte lige der. Så bliver det spændende, den er godt nok også stor. Så jeg skal se, om jeg ikke kan få en eller anden... Jeg vil gerne have en maskinhal. Se, jeg har ikke engang kørt majtaskeren langt nok væk. Tror jeg ikke. Og det kunne egentlig godt være, for den drejer jo på hjulen nede bagved, så den kringer meget rundt, men alligevel, så tror jeg ikke, at jeg kan få den derind, kan jeg det? Jeg prøver i hvert fald, så jeg ikke skal til at ligge og køre frem med en gang til. Nu gik den da i hvert fald ind, så jeg kan få kørt lidt mere lige frem. Så må vi se, hvordan det ser ud. Kan måske endda rette lidt op også, så få den kringlet over. Uden at ødelægge noget. Det er altså også kun lige, den kan være der. Det er ikke den mest praktisk maskinhal at køre det her ind i, det er det ikke. Men vi prøver. Det er det eneste, vi har. Så det er det, vi har at arbejde med. Jeg skulle have haft Niels Hansons maskinhal derop. Den kunne jeg nærmest køre ind og vende indeni, tror jeg. Så tror jeg, at den blev kringlet ind på plads. Det var ikke nemt at få den der ind, men jeg er nok nødt til lige at spænde af, og så tage trækket, og så lige få den rettet lidt herover. Sådan der. Det er godt nok, det der. Det er nok så godt, som det lige kunne blive. Og så lige tager traktoren og bakker. Den kan egentlig bare lige køre over og stå. Det er egentlig, den skal vi have flyttet igen. Den bruger vi jo her til, men nu kan vi lige så godt sætte maskinerne ind. Og den kan vi køre lidt herover. Og sluk. Og lyset. Sådan. Det er dejligt, at jeg har fået tændt lys herinde. Så er det mig, taskerens tur. Og den kan vi også lige køre ind, og så kan vi sluk og lukke. Det hele af går jeg ud fra. Så kan... Riven og vognen lige blev stående ude. Fordi jeg skal have det arrangeret ordentligt herinde. Jeg skal ikke have det arrangeret sådan, at det er noget bøvl. Den majtaskeren, den vil jeg gerne have helt herover og stå, uden den kommer til at stå alt for meget i vejen.
Og det blev der. Så kan vi lukke den port her, og vi kan egentlig også slukke lyset herinde. Og der slukker vi. Og så kan vi lukke den port der. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.